Mit navn er Andreas Å. Jeg er taget til Indien for at være med til at fordele midlerne fra Bestsellerfonden og fra Lime United. Vi har 140, der skal have nye huse. Vi har 1.200, der skal have korn og gødning. Og vi har yderligere 100, der skal have geder og kyllinger. Så vi kan slet ikke nå andre mere end et ganske lille udpluk af dem. Men vi finder nogen, som vi kan interviewe, og nu vil vi se, hvordan det går. Jeg er meget spændt på det. Vi er ude i en landsby, som blev meget hårdt ramt, hvor der er udvalgt 28 huse i alt, der skal bygges. Den her kvinde er enke. Hendes hus er det første, der skal bygges, og de skal simpelthen starte huset, mens jeg er hernede, sådan at jeg kan se, hvordan det foregår. Men nu vil jeg overlade ordet til Mr. Chowdhury. বলো কি কষ্ট করে আছো ঘরটা হলে কি সুবিধা হবে বন্যা বুড়ি গলা পরে স্যার বহুত কষ্ট করেছে লোকଙ୍କ ঘরে স্যার জরি খাঁচি কি আজ মাসে লা বহুত কোকড় হচ্ছে জাড় জাড় নাই She explained her agony. She expressed that she will be very happy if her house is constructed because she will have no longer to move to other places when the rains will come, when the flood will come. She is also complaining that she has not got any help from the government. Only she has got some help from ARM, that is the implementing agency. So she is very happy. She cannot express her gratitude to SCA Denmark and also Bestseller for selecting her. They are very happy. Når jeg går rundt her 5 måneder efter cyklonen, virker det fuldstændig ubegribeligt, at vandet har kunnet nå helt herop. Vi er i hvert fald 5 meter over flodsengen. Det hus, der er her i baggrunden, det er nabohuset. Og som man kan se, så er det bygget i mursten og betonpiller. Og det har altså overlevet og har stået fint igennem vandmasserne. Men der, hvor enkens hus stod, ja, det var her. Efter at den nye byggeplads er blevet indviet, fejres det med slik og sodavand. Det er tidlig morgen. Byggeriet af enkens hus er nu i fuld gang, og hun hjælper selv til, så godt hun kan. Fundamentet er blevet lagt, og det markerer en ny start. Ikke blot for hendes nye tilværelse, men for hele genopbygningsprojektet.